Den har du det. Jeg har det fint. Jeg er bare sagen, at jeg skal skydes gennem lungen for at få lov til at blive passet af dig. Jeg skal i fængsel, Marie. I fængsel? Det tror jeg ikke. Jeg skal i fængsel for de ting, jeg har gjort. For... Nå, det her det er overstået, så... Ved du, hvad jeg har gjort? Det skal nok gå. Jeg kommer igen i morgen. Pas para o senhor.